No doubt about it. The fans are on tenterhooks ahead of this one. Nu bliver det crazy. Det her, det er kampen om Premier League. Hvis vi vinder den her kamp, så vinder vi Premier League. Og vi har allerede vundet Carabao Cup. Så vi får dobbelt pokalmestre. Kom nu! Okay, vi er på udebane mod Newcastle. Men det er jo, det er jo bare at vinde den her kamp. Hvor langt ud fra, tror jeg ikke. Nej! Ui! Løb mod målet, løb mod målet! Ui! Sommer. Kom nu! Let's go! Første mål efter 20 minutter. Ej, nej! Kamavinga! Oh, Kamavinga! Okay, okay. 2-0. Kommer fra venstre og skyder. Ui! Kommer sommer. Det er et fantastisk mål der. Nyder lige målmanden fra hvilken side. Ja, ja. Hold kæft, hvor er det godt spillet. Kæft, hvor er det godt spillet. Ui! Så skød vi anden halvleg i gang med foran 3-0. Tre forskellige målscorer. Så det er ikke så ringende endda. Oi! Oi, skud er rigtig langt ud fra. Oi! Jeg tror der var offside der. Okay, sommer med to mål. Okay. Nej, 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 vi åbner, vi åbner. Nej, det gør vi ikke. Vi står ikke foran med tre point, eller tre mål. Men nu skal vi altså tage at passe på. Jeg får løbet lige igennem. Øj, nej! Med et kvarter tilbage. Scorer de til 2-4. Og nu skal vi altså til at tage svar sammen ned i det forsvar der. Så jeg tænker, at vi ændrer opstillingen simpelthen. Rykker ned på en hvad hedder den? En balance 3-4-4. Eller 4-3-3. Og så og så har vi smidt en center midt ind i stedet for, at der har lidt mere defensiv kontrol. Vores forsvar selvfølgelig, det synes jeg er helt. Ui. Så er det bare efter bolden. Målmanden, han løber derude. Nolo løber. Kan han? Kan han nå det? Kan han nå det? Kan han nå det? Ui! Knudde langt ud fra med frit mål. Og så vi kommer op på et 5-2, og den burde være så godt som afgjort nu. Klein for den. Klein til Kamavinga. Nej, til Nodo. Og vi vinder simpelthen kampen. 5-2. Og vi har vundet Premier League. Kom nu. Tusind tak, fordi I sætter med på den her video. Vi får desværre først at se på næste hjemmebanekamp vores trofæopløftning. Men husk at se med til på næste video, fordi der skulle jeg mene, der bliver det simpelthen Champions League finale, hvor vi har en chance for at vinde en triple mod Juventus. Hvor bliver det bare fedt og spændende i næste FIFA video. Så husk, like og subscribe, og så skriv ned i kommentarerne, om I er hype på at se, om vi vinder en triple, inden den nye, nu kalder jeg det, inden den nye FIFA kommer ud. Så husk, like og subscribe, eller så ses vi bare. Next video. Hi.